Hej, ja, så er jeg her igen. Jeg blev spurgt om i går, om jeg kunne måske lave noget med stemme på. Og det lavede jeg så en video med, og prøver igen i dag med at lave en video, hvor man ser, hvordan jeg farver øjnene op igen. Jeg har de her farver, som er nogle af dem, jeg vil bruge til at farve op igen, sådan at I kan se, hvad det er for nogle, jeg bruger. Og det er stadigvæk Faber-Castell Polychromos, som er geniale. Men man starter altid op med det mørke først, heroppe. Og der må man gerne give det sådan en pæn portion af det mørke først. Man skal bare passe på, at man ikke går for langt ned fra starten af, fordi at det kan godt være svært at dæmpe det igen, hvis det bliver for mørkt. Med farveblyanter kan man altid bruge den hvide til en vis grad selvfølgelig. Det der er med Faber-Castell, det er, at man delvis kan viske ud igen, så det er super, super fint. Det er jo en god hjælp langt hen ad vejen. Det der bare er med at bruge sådan viskelæder, det er også, at det slider på papiret. Det her det er jo så paint-on papir, det er malet på, tegn på. Som er noget af det, jeg vil anbefale helt klart, fordi at det er 250 grams, og er det mest fantastiske at arbejde på. Også fordi, at du kan viske det samme sted sådan temmelig mange gange, i forhold til de normale tegnepapir, du køber. De er meget, meget lavere i gram, så det resulterer i, at chancen for, at du kommer til at spolere papiret, den er lidt større, så det er ikke så godt. Så det kan anbefales. Og det er det, den hedder multiblock også, som kan bruges til mange forskellige muligheder for, både tegne med akvarel og maling og sådan noget. Nu har jeg brugt den her igen. Den er færdig her. Og jeg kan altid lige sådan føje lidt mere til, hvis jeg synes, det bliver for let. Så tager jeg den næst mørke, den her, og giver det noget mere her. For det også får sådan et dejligt farvespil. Det betyder nemlig rigtig godt. Eller det betyder ret meget. Jeg er da vrøvlet pige i dag, så bær over med mig. Men det er rigtig godt, at man lige får lidt liv i. Og så må man heller ikke, trykke for hårdt, når man kommer længere ned, fordi at det skal helst være sådan, at farven nærmest glider over hinanden. Og det er rigtig fint, fordi ellers så kan man godt få den der fornemmelse af, at overgangen fra det lyse til det mørke bliver for voldsom. Så det er ikke så godt. Når man så har givet det mørke der, så skal man arbejde videre med den næstlyse, og den giver man kun hernede. Ganske lidt. Der skal næsten ikke så meget til med den her, fordi at den stadigvæk er meget mørk. Og det kan godt ødelægge det lidt, hvis det bliver for voldsomt. Så den smutter derover igen. Så har vi jo den her, og den skal jo bare lige have, sådan at den bliver en lille smule mere blå, men der er stadigvæk over i den meget, meget lyse ende. For ligesom at stadigvæk at jævne overgangen lidt bedre, inden man bruger den hvide. Fordi at den hvide, den kan også godt gøre det, at den nærmest ligesom sådan klumper lidt. Hvis man trykker meget et sted og ikke et andet sted. Det er sådan lidt, det er noget, man lige skal øve sig i på et stykke papir ved siden af. Og så runde bevægelser er også en super fin ting, når man lige tegner. Sådan der. Og så gør det ikke noget, hvis man lige laver sådan, at det er nogle steder, der går der ind i det blå, sådan det laver sådan nogle spil. Fordi at hvis man kigger folk i øjnene, for eksempel mennesker, så er der jo utrolig store farvespil, og der er øjnene jo heller ikke ens. Men ved et menneskeøje, der kan man godt bruge både 10 og 12 farver forskellige i de forskellige nuancer. Fordi der er så meget spil, og det kan man også med dyr for eksempel. Det der, der er det helt store forskel. Men
skulle det vist være der. Og hvis man lige vil give det sidste, puster vi lige af, så der ikke er noget, der kan smitte af på alt andet. Så kan man gøre det, at man giver det en sort kant. Jeg lige markerer den op igen. Jeg skal lige se, hvad det her det er for en. Det er en 4B, og det er ikke den, jeg skal have. Det er en 8B. Altså, Kohinoor. Super, super dejlig. Den skal bare lige markeres lidt heroppe. Sådan at man stadigvæk har fornemmelsen af, at øjet ikke sidder udenpå, men at det sidder indeni. Så der skal man lige markere det der. Fordi så får det det rigtige udseende, og det skulle det jo helst gerne. Sådan. Og så for lige at sætte prikken over i, så bruger vi jo igen den her Uniball, som er en rigtig god en, når man skal lave nogle små detaljer og lysglimt. Så kan man lige lave det sådan der. Og det gør man der her. Sådan. Det var det. Jeg håber, I kunne lide det. Godt. Hej.